laver I? Penge? Det er slut med at drive den af, er I med? Så fjerner jeg de her blomster, ikke? Ligner lort. Er det galt? Det lever ikke mere. Vi skal bruge en læge. Er det dyrt? En dyr står vel i $300.000. Så er du for at skaffe de penge her. Der er ingen grund til at blive udvendet. Hvad er det, vi skal have? Kig ned. Mit tøj bliver ikke fuldstændig krøllet. Utrolig lækker penge. Jeg er vel ikke sådan, at jeg kunne få opskriften. Selvfølgelig må du ikke få opskriften. Den er jo hemmelig. Jeg vil gerne se min søn. Min far, han vil gerne se det. Jeg tror, der er en mening med, at vi to er med hinanden. Han har dræbt 5 kvinder. Der er mere kring i. Så er det ikke få dem i det. Der skal også være sige andre, ikke? Jeg skal have mine penge nu. Jeg smutter lige med de her auberginer. De kan ikke tåle frost. Du bliver her, Peter. Det handler om, jeg vil gerne se en lukket pengeforsendelse i en flyver. Gud for helvede, kan du så til at komme hen under den penge? Buk er fuld af lort. Kan det ikke gå for, at han render rundt og fatter? Biler, jeg ser en virkelig anstrengende uge, jeg har. Og jeg vil godt hjem nu. Prøv at høre her. Vi render ikke rundt og slår folk ihjel for sjov, vel? Vi bliver nødt til at gå nu. Der er DM i wienerbrød. DM i wienerbrød. Ambulancen kommer lige lidt.